Er det dig, Harry? Ja, det er mig. Men kan du ikke lige komme herned? Jeg vil gerne tale med dig omkring det der med, at jeg skal i retten. Jeg forstår det ikke. Nej. Ej, kom nu ned. Harry, du er sådan en dum dreng. Jamen Harry, du skal jo i retten, fordi at du ikke har opført dig ordentligt. Du har været en meget uartig lille dreng. Dumbledore, jeg har noget meget vigtigt at meddele angående Harry Potters retssag. Det er meget, meget vigtigt. Det er altså lige lidt. Nej, nu venter du lidt. Nej. Jo. Jeg mener nej. Du skal ikke komme her, når jeg står og taler med den lille dreng. Kan du forstå det, din store vildbasse? Ja, det kan jeg det i hvert fald, men... Jeg smutter nu. Det var dumt af mig. Jeg går nu. Jo tak. Idiot. Du er sådan en led skid. Det er meget muligt, men nu er det jo ikke mig, der har en retssag hængende på nærken. Nu vil jeg også rejse gerne informere lidt mere omkring Harry Potters retssag. Jo tak. Det er jo kommet så vidt, at en elev her på Hogwarts har gjort noget ulovligt. Det er meget forfærdeligt. Harry, du bedes nu om at gå ned til dine advokater og snakke yderligere omkring retssagen, før vi fortsætter. Alle. Mød mig! Jeg hedder idiot. Mød mig, jeg hedder også idiot. Mig må du selv kende til. Hallihallo. Harry Potter, før du dømmes, vil jeg gerne have lov at sige én ting. You gotta be kidding. Ikke igen. Snape. Klap for mig. Nej. Igen, Snape. Igen. Jeg elsker dig. Cha-ching. Nej, se hvor han kan. Jeg hader den mand. Han er skrækkelig.